I earned my degree online at Arizona State University. I chose to get my degree at ASU because I knew that I'd get a quality education, they were recognized for excellence, and that I would be prepared for the workforce upon graduating. To be associated with ASU, both as a student and alum, it makes me extremely proud, and having experienced the program, I know now that I'm set up for success. Learn more at asuonline.asu.edu. Vi er Anders og Mathilde, og vi har noget på hjerte. Det er som det plejer, vi er ikke generte. Tak fordi du er her, følger vores verden. Velkommen til Anders og Mathildes verden. Glædelig jul, og velkommen indenfor til endnu en episode her i Anders og Mathildes verden. Jeg var faktisk i byen i weekenden. No kidding. Nå, ja, du synes selvfølgelig, jeg er meget afsted. Ja, det kan også godt være. Vi nåede nærmest kun lige at lande, og så skulle vi jo til fest. Ja. Altså, det er i hvert fald sådan, det føles, ikke? Og der er simpelthen et nummer, som altid har været mit yndlingsnummer, lige siden det udkom. Yo-Yo. Yo-Yo med Joey Moe. Lad mig se dig go, go. Lad mig se dig go. Ja. Og så har Ude af Kontrol. Kan du huske, hvilket år det var? 2007? 9. Det tror jeg. Jeg elsker, når du siger sådan noget der, fordi nu tager jeg dig på ordet. Jeg er ret sikker på, at det var en landeplage i 2009, og grunden til, at jeg siger 9, det er jo fordi, at det var der, jeg var på studenterkørsel, og jeg kan huske det, fordi at det lige præcis det nummer, det var det eneste nummer, vi kunne høre i vores studenterkørselsvogn, fordi det var det eneste, der kunne spille højt nok i vores boomblaster, fordi at der var bas nok, fordi at den vogn, vi kørte rundt i, den larmede simpelthen så meget. Det var som om, der var gået en lydpotte. 18. marts 2009. I told you so. Det var også det år, Michael Jackson døde. Okay, lidt noget andet. Det skete også, det fik vi at vide, mens vi sad i studenterugen. Da jeg blev student, der synes jeg meget af den der So wake me up when it's all over. Det var i 2014, kan jeg så sige, for der stod jeg på Smukfest til hans koncert. Blev jeg student i... Nej, det har været i 2013, jeg blev student. Var det 13? Ja. Nå, men så var det fordi, det var på 14 i Smukfest, han Ellers kom. Så er det sgu da den der Hey brother, there's an... Nu slår du også lige den op, og så ser min langtidsudkommelse den er med mig. Det er jo sådan, jeg husker ting. Jeg placerer det på begivenheder i mit liv. Hey Brother kom først ud den 9. oktober 2013, så jeg synes ikke rigtigt, det kan være den. Nej, hvad med Wake Me Up? Jeg er ret sikker på, det var 14. Godt? Okay, meget er muligt, men vil du ikke godt lade være med at sige Wake Me Up? Altså, Wake Me Up. Wake Me Up when it's all over. Den er nemlig fra den 17. juni 2013. Er den det? Ja. Okay, så jeg tror, det var 14 år efter, at Avicii så var i Danmark og spille på Smukfest. May he rest. Hold kæft, han har lavet nogle bangers igennem. Det må man sige. Er du sunshine? Nå, men jeg har en historie med det der med Ud af Kontrol version af Yo-Yo. Den kan vi lige tage. Eller? Det er klar, de har lavet en version. Ej, den er så god. Er det du får lyst til at gå med mig i byen, når du hører den sang. Okay. Men der er nogen, som nok har tænkt, er det sådan, hun altid... Er den lige så god som Carl Billes? Anders. Sikken dejlig morgen, sikken dejlig dag. Ja, vi kan da godt tage en DJ-battle på Instagram og så sige, hvad for en synes du er bedst at gå i byen til? Jeg skrev lige lidt med Bille inde på Instagram. Nå? Ja, eller... Trine synes, det var lidt åndssvagt. Nå, det kan vi også. Der kan vi lige starte, hvis det er. Jamen, jeg kan mærke, at vi både skal i byen og starte med Bille, og så skal vi i Gepetto og mors bil. Det har du i hvert fald med. Ja. Og så skal jeg fortælle, hvorfor jeg skal have fat i politiet. Ja. Ja, der er meget andet også, men nu ser vi, hvad vi når. Alright, men lad os komme i gang. Let's wake us up. Det var en dårlig reference. Det var en dårlig overgang. Ja. Velkommen indenfor. Anders og Mathildes verden. Nu skal vi ikke bare... Altså, vi kan lige så godt starte der. Skal vi ikke bare starte der? Kan du mærke det helt ned i din farmave? Jeg er student igen, du. Hold kæft, jeg er student igen. Hold da kæft. Rundt om jorden for mig. Det hele det snor, så jeg kaster med cash og bruger dem på dig. Make it rain. Er du til champagne? Altså, jeg bliver nødt til at sige, Hold da kæft, der er meget bas i det nummer der. Hvis vi stadigvæk arbejdede på radioen, og vi så skulle til karneval i år, ikke også? Eller det er så næste år, ikke? Hvis vi skulle til karneval, Aalborg Karneval næste år, så vil den her køre på repeat i vores vogn. Det er noget af et nummer. Men den er fantastisk. Til gengæld så skal du så forestille dig, at... Hold da kæft. Er det ikke fedt? Så er jeg ikke sikker på, at boomblasterne i min studentervogn kunne have været med der. Er du der sunshine, der er smæk på? Undskyld, jeg lige afbrød mig selv der. Men forestil dig, at jeg kommer ankommende til en kirke på den her måde, Anders. Jeg har
slet ikke tænkt over det. Og jeg kørte jo i Twingoen. Ja, så kan du høre alt. Man kan høre alt udenfor, ikke også? Og jeg må bare sige, at det var fordi, jeg skulle til... det var i lørdags. Ja. Og så skulle vi i byen bagefter. Vi skulle til 3 gange 40 års. Altså, jeg blev bare nødt til at sige, at de 40-årige, som vi skulle til 40 års hos... Ej, jeg glæder mig til mine 40. Jeg har hørt det, de nye 20'ere. Jeg må i hvert fald sige, det kan da godt være, at alle havde børn på egnen, men hold ferie, der blev festet igennem. Ja. Altså, den der DJ-apparat gik jo nedenom og hjem 3 gange, fordi han netop, tror jeg, skruede så højt op. Hold kæft, hvor var det fedt. Men inden vi skulle til den her fødselsdag, så skulle jeg jo på arbejde. Ja. Og mit arbejde består tit i at tage rundt i kirker og synge. Og jeg kunne simpelthen ikke slukke. Jeg kunne ikke slukke for nummeret. Jeg kunne simpelthen ikke, fordi det var lige ved at være færdigt, så jeg tænkte, og du ved, der stod, at der var 1 minut tilbage på GPS'en, og sådan 400 meter eller sådan noget. Jeg tænkte bare, det kan vi sagtens. Og så kommer jeg kommer bare rullende sådan her i mit Twingo. Og jeg tænker, det kan man da sagtens. Og jeg synes bare, det var altså det fedeste, og jeg sidder sådan rigtig, og jeg har også, du ved, taget solbriller på og sådan noget, bare for at føle lidt ekstra. Sidder sådan rigtig med overhåndsgreb i min fucking Twingo, ikke også? Så kommer jeg også bare kørende ind på kirkepladsen i det her, og der står sådan 3 drenge, som skal ind, og jeg tror faktisk ærligt talt, de var der for at få krydser til deres konfirmation. Det ved jeg ikke, men jeg tror ikke, de kendte brudeparret. De tænkte bare... Nå, det var et bryllup? Ja. Det var ikke en begravelse? Nej. Jeg skulle lige til at sige, det kunne da godt være, at det afdøde lige har sat sig op i kisten og sagt, hvad fanden er det, der foregår? Det havde jeg slet ikke tænkt over, Anders, at det godt kunne have været en bisættelse. Det var et bryllup. Ja, okay. Det var et bryllup. Ellers så plejer jeg nu at tænke rigtig meget over, hvordan jeg ankommer. Men lige i det her tilfælde, så tænker jeg, pyt med det. Jeg kan huske, da jeg var en 18-25 år. Det synes jeg er et stort spænd. Ja, men altså, der er simpelthen 7 års hukommelse, du ikke lige kan rode op i. Det er straks over de 7 år. Der synes jeg havde en dårlig vane med at være en af de der typer, der skruede meget, meget højt op i bilen. Fordi jeg selv synes, jeg var lidt sej, når det var, at jeg så lige åbnede vinduet, bare lige 2 centimeter, så jeg var helt sikker på, at de kunne høre udenfor, hvad det var, jeg sad og lyttede til. Du ved, typerne, der findes de typer, der skruer så højt op for sådan noget dak-musik, hvor man så sidder inde i bilen og tænker, nu føler jeg den, og så alle andre skal også føle den lige nu. Men i virkeligheden så alle dem, der sådan kigger indad på bilen, de står og tænker, hold kæft, en type, der kører rundt der i hans Fiat Brava. Så det holdt jeg op med, da jeg blev 25. Så jeg skruer faktisk ned nu, når det er, jeg kører ind i områder med Jamen, folk. det er for at se bedre. Ja, det er også. Eller for at finde vej. Nu skruer jeg ned. Far, han skal lige finde vej. Det er lige skruet ned, det er rigtigt. Men det er jo mig. Det er stadig dig. Ja, du skruer stadigvæk op og føler den. Ikke for, at andre skal høre dem, fordi jeg kan ikke skrue ned. Nej. Er du sindssyg, mand? Det nummer, der jeg kunne høre det på repeat døgnet rundt. Nå, okay. Jeg er helt tosset med dem. Sådan er det altid, når jeg finder et nummer, jeg gerne vil høre. Det er jo fuldstændig ligesom dig. Og It's a wonderful den lagde jeg meget højt. It's a wonderful feeling. I'm walking on a higher ground. And nothing's gonna stop me down. Okay, vi kan ikke blive ved på den her måde. Jeg ankom med stil til den hvilelse. Det skal jeg komme i tanke om, men altså, prøv at rulle op næste gang med Carl Billes. Sikke dejlig morgen, sikke dejlig dag. Ellers tak. Så jeg skriver... Hvorfor har du skrevet med ham? Jamen, jeg kommenterede på en af hans opslag. Det er fordi, det viser sig, at Lille Bille vinder Børn i Byen prisen for Danmarks... de vinder prisen for Danmarks bedste børneunderholdningsunivers i 2025. Kender du den der Børn i prisen byen? Nej, Anders, for jeg har ikke børn i byen, så jeg ved det ikke. Nej, det er rigtigt. Nå, men de vinder så, og så skriver jeg så en kommentar derinde i kommentarsporet til Lille Bille. Okay, fint. Der skriver jeg så anførselstegn eller citationstegn, så skriver jeg sikke en dejlig morgen, sikke en dejlig dag. Et kæmpe stort tillykke, ja, det skal du da have. Citationstegn slut. Smiley'er. Og Trine skrev, du åndsværelse. Men han ved da godt, hvad det er for en melodi, når han læser det. Bare roligt. Det ved han godt, når han læser det. Og han skrev da også tak tilbage. Var det det? Det var det, jeg havde skrevet med ham. Okay, der synes jeg sådan til en anden gang, når du siger, at jeg har skrevet med Lille Bille, eller hvilken som helst anden person, så forventer jeg at få læst en Instagram-samtale op, eller for den sags skyld en hel Messenger-tråd. Jeg forventer ikke et, sikke en dejlig morgen, tillykke. Tak. Det synes jeg måske ikke, man kan sige, som man skrevet med vedkommende. Ja, men altså, du ved, jeg tror nok, at hvad laver du? Jeg åbner lige en KitKat. En snitsnat. Det er ikke en snitsnat. Hvad er det så? Ja, det er der noget andet, kan jeg se. Kviklun!
lunch? Jeg ved ikke. Det er da en quick lunch. Det er da noget... Quick lunch, betyder det ikke en hurtig morgenmad? Jo, Vil du godt lide? Det er fordi, vi fik i sidste afsnit, der fik vi en fysisk gave af Katrine i form af sådan nogle muleposer. Det er da en Man kan ikke placere chokolade i 500 det er da meters en afstand. snitsnat. Altså, det minder det da utrolig meget om. Har du tænkt dig så at spise den nu? Nej, lige når vi holder skiller, så kunne jeg da godt lige stoppe hovedet, men det kan jeg mærke. Jeg er jo begyndt at løbe. Jeg sad jo faktisk i går, jeg havde ude at løbe i går, 4 kilometer. Jeg kan allerede mærke her på min 3. tur, at det er blevet bedre. Okay. Det er allerede blevet meget bedre. Aha. Jamen, jeg har også fået knæbindene, dem har jeg på fra starten af nu, og så afsted med mig der i går. Og så da jeg så kom hjem... Hvordan skal vi nogensinde blive 80? Jamen, da jeg så kom hjem, så lå der på bordet, vi sad og så en serie, det hedder Outlander, eller Outlander, jeg er lidt i tvivl om, jeg siger det. Og så på bordet, der lå der den der fra Toms, hvad skulle jeg kalde det i stedet for? Tims. Tims, ja, fra Tims, den der skildpadde. Eller Jais. Det er sjovt. Så lå der fra Jais. Det er sjovt. Jais skildpadder. Jais skildpadderen der. Og så var jeg sådan, jeg undersøgte lige via ChatGPT, hvor mange kalorier har jeg lige forbrændt. Okay, 350 har jeg forbrændt på de der 4 kilometer der. Hvor meget... Har du kun forbrændt 350 kalorier på 4 kilometer? Ja. Hvor lang tid tog det dig at løbe 4 kilometer? Det kan jeg ikke huske. Det er fordi, jeg ikke er nået dertil endnu, hvor jeg tager tid. Fordi lige nu handler det ikke om, hvor hurtigt det går. Lige nu der handler det om, at jeg kommer i mål. Så jeg er ikke begyndt at tage tid på turene endnu. I virkeligheden, så gik du egentlig bare, men altså... Nej, jeg løb godt nok. Men stopper du nogle gange op og lige... Nej, det gør jeg ikke. Men jeg tror, jeg løber sådan noget 6 minutter per kilometer. Du løber så sjovt. Anders, han løber jo lidt ligesom ham der fra 90 års fødselsdag. Hele tiden sådan meget foroverbøjet. Ja, det er rigtigt, men det er fordi, jeg har en helt lige ryghvirvel jo. Jeg har jo ikke den der naturlige bue nede i lænden, som alle andre har. Men så har du også nogle fødder, som altså de... Jeg har fødder, det er fuldstændig rigtigt. Ja, du har også nogle fødder. Jeg ved ikke, om I ved, hvad det er, men det er sådan nogle fødder, det er sådan nogle, man har for enden af benet. Og det er sjovt, fordi Anders' fødder, de skal, altså hele foden skal ligesom nå at røre underfladen. Ja, det er fordi, at jeg er ikke helt platfodet, men min bedstefar var helt platfodet, men jeg er det ikke helt. Min lillebror er platfodet. Okay, tak. Så ved vi så meget om familien Wortmanns. Det synes jeg egentlig er meget rart. Ja, vores kom ind i anatomien en gang. Vores forfædre, det var, kan du huske, de der dinosaurer, lillefod og storfod. Wortmanns, vi er forskellige fødder. Fed læring, Anders. Platfodsfamilien. Ja, det er dejligt, det er jeg så glad for. Nu vil jeg rigtig, rigtig gerne... Men jeg var ved at sige noget. Nå, undskyld. Så var jeg ved at kigge på den der Jais skildpadde. Nå der. ja, det var sgu det, ja. Der var så 128 kalorier i den Jais skildpadde der. Og så stod jeg og regnede lidt ud. Okay, jeg kan jo spise 3 så. Men så ej, du kan sgu da ej. Så er hele turen også ødelagt. 350, så kan du kun spise 2. Men altså, du ved. Jeg skulle også gå ind i seng. Altså, så bevæger jeg mig lidt mere. Alt tæller. Alt tæller med. Alt tæller med. Men så besluttede mig for, nej, fandme nej, Anders. Nu står du fast. Nu har du lige været ude og løbe. Nu, lad være med at ødelægge det her for dig selv. Ja. Så spiser jeg kun en enkelt. Tillykke med... Så er der stadigvæk 200 gode kalorier tilbage, som jeg havde forbrændt. Sådan skulle det være. Men det fucker jeg så op nu, for nu spiser jeg så den her, når vi lige selv trykker på skilleret. Jamen, det er simpelthen utroligt. Men tillykke med, at du begyndte at tage din anatomi meget alvorligt. Det er jeg. Virkelig se, det går godt. Jeg er begyndt at løbe. Ja, velbekomme. Tak. Anders og Mathildes verden. Jeg siger, chokolade, det smitter. Sidder jeg her og tykker min, så Mathilde, hun finder også sin plade frem. De smager rigtig godt. De er faktisk bedre end snitnat, eller hvad man kalder Ja, snitnat, jamen det er en svensk undersorteringsmærke, det her. Der er rigtig mange af vores lyttere, som brokker sig over, når vi spiser. Altså ikke generelt, det er fint nok, at vi får noget føde, men når vi spiser, mens vi optager podcast. Jamen, det kan jeg da godt forstå, det lyder forfærdeligt. Det var faktisk meget sjovt, jeg så Kanstrup, han sagde på et tidspunkt, du ved, Spungsbær. De har jo en hel forretningsafdeling til andensorteringsflødeboller, som man kan købe. Okay. Ja. Det er sådan flere butikker, der sælger andensorteringsflødeboller. Hvad er en andensorteringsflødebolle? Er det en, der simpelthen har fået en lidt skæv streg? Eller Ja, hvad? sådan en, der lige er gået lidt galt med. Okay. Det er jo meget sjov, det er en meget sjov vinkel, det der med, hvor dårlig kan man lige være til at lave flødeboller, siden man laver så mange, at man kan sælge dem også. Hvor høje forventninger har folk lige til deres flødeboller? Det er også rigtigt. Altså, hvorfor skal forventningerne til flødeboller være så høje, at vi insisterer simpelthen på, at hvis linjen med mørk chokolade den er skæv, så skal jeg eddermame have lidt billigere pris. Det er fuldstændig ligegyldigt, vi er blevet vanvittige her i den første verden. Nå, din mors bil har været en tur i Gepetto. Eller, du har i hvert fald en historie med, som vi ikke nåede i sidste afsnit, som vi skal nå nu, der hedder
Gepetto og mors bil. Så jeg er nede og handle sammen med Nete. Vi har taget gåturen derned og taget barnevognen. Og det har vi, fordi at vi var alene hjemme, og der skulle ske lidt nyt, sådan at vi ikke bare sidder inden for husets 4 vægge, fordi at på et tidspunkt så bliver hun restløs, og så har hun leget med det legetøj, der er. Så hun bliver altid sådan helt salig og helt sådan, du ved, så sidder hun bare og stiger og har det for fedt, når det er, jeg tager hende med ud. Og tænker, ved du hvad? Jeg vil lige hurtigt sige noget til det der med, at Nete, hun hurtigt bliver træt af det, hun leger med. Ja. Æblet. Stammen. Jamen, det er rigtigt. Det har hun nok for mig. Så jeg beslutter mig for, ved du hvad, vi skal også lige have handlet til et par dage. Så jeg vandrer med Nete ned i Gepetto og går rundt dernede og handler. Og mens jeg så handler indtil 2-3 dage, så kan jeg godt se, at der kommer mere og mere ned i kurven. Og udover det, så er jeg jo også begyndt at prep. Så der ryger også lige et par, der var tilbud på de der kartofler på glas. Ja, dem havde jeg ikke fået købt nogen af. Jeg havde ingen kartofler i prepperummet der, så jeg købte lige en 3-4. Var det ulækkert. 9 kroner, det var fandme billigt. Så købte jeg lige en 3 glas af dem, og købte også lige lidt torskeovn. Det havde vi heller ikke fået noget af. Det var bare, så vi ikke lever, hvis det endelig er, at der kommer noget krig, så vi ikke kun lever af cocktailpølser og majs. Så der er lidt forskelligt dernede. Og så kan jeg godt se, shit mand, nu er kurven godt nok ved at være stor, og jeg begynder... Jeg ved, den er stor, kurven, når det er, jeg begynder at putte varerne ned i barnevognen også, hvor hun sidder. Så ved jeg, ved at have fyldt op. Det er fordi, du har den der kurv, man ruller efter sig, ligesom de der kufferter eller tasker som gamle. Min mor for et par år siden, og hun er meget ung af sind, min mor. Relativt ung af sind. Og til trods for, hun er 70 år. For 2 år siden, så puttede hun jo simpelthen sådan en trolley på ønskesedlen. Så sagde jeg simpelthen, mor, det gør du ikke. Det er for gammelt. Du går simpelthen ikke rundt ind i byen med en trolley. Det kan jeg godt love dig på, du ved, med sådan nogle skotske tern på klappen. Det kunne jeg slet ikke lige forene mig med, at min mor, hun synes også, at lige pludselig skulle være fyldt 90. Nå. Så mens jeg så står der ved at putte de sidste kartofler på glas ned i barnevognen der, så er jeg ind og siger, hej Anders. Så vender jeg mig rundt, så er det min mor. Okay. Hun er også nede hen. Nå, okay, hej mor. Og vi står og snakker lidt, og så kigger jeg på hende og siger, hvordan er du kommet herned? Så siger hun, jeg har kørt. Så siger jeg, perfekt. Tror du måske, at jeg lige kan smide alle de her varer ud i din bil, og så kan jeg lige vandre hjem med Nete? Det er fordi Anders og hans forældre bor ved siden af hinanden. Ja, vi bor 5 hus fra hinanden. Og så kan jeg lige vandre hjem med Nete, og så kan du bare lige stoppe ude foran, så kommer jeg lige ud og henter det. Jamen, det kunne jeg sagtens. Okay, fint. Så går jeg op til båndet, og mor, hun står sådan nummer 3 i kø, og jeg står nummer 1. Og jeg får betalt, og jeg får proppet alle tingene op, og så vandrer jeg ellers ud, og min mor, hun har en Peugeot 106. Så går jeg ud til Peugeot 106, så åbner jeg døren, så smider jeg tingene ind på bagsædet, og mens jeg så står der, så kommer min mor ud i butikken og siger, Anders, hvad laver du? Så siger jeg putter jo tingene ind i bilen. Så siger hun, ja, men min bil holder derovre. Vil folk ikke godt begynde at låse deres biler i Hobro? Jeg forstår ikke, hvorfor man ikke låser sin bil. Og det gælder alle personer, det ender med, at I tager hinandens børn eller et eller andet, fordi I er så ligeglade med de ting, I ejer. Ikke fordi man ejer børn, men lås de biler. Ja. Jeg synes, det er simpelthen, det er sket så mange gange nu. Ja, heldigvis så sker der det, at hun kommer jo tidligt ud, mor, lige efter mig. Jeg begynder allerede at tage tingene ud af bilen igen. Lige da jeg klapper døren, der var der en, der kommer hen og siger, kan jeg hjælpe dig med noget? Og siger, undskyld, det er fordi, jeg kom simpelthen til at smide tingene ind bag din bil. Jeg skulle have haft den over min mors bil, der holder derovre. I har den samme model. Så jeg, nå, det er bare helt i orden, og så var der ikke mere i det. Men alligevel. Havde du alle klamme kartofler på glas med hjem? Ja, med hjem? Ja. Hvad tænker du på? Selvfølgelig have dem med hjem. Prøv at tænke, hvis der lå sådan et glas kartofler i ens fucking bagagerum. Så har hun selvfølgelig også preppet lidt helt gratis, kan man sige. Så jeg har jo egentlig lavet det her nummer før, men det var med min egen bil. Trines Twingo dengang. Men nu skete det igen, og det var så med mors Peugeot 106 i stedet for. Ja. Hvad kan man så lære af det? Lad være med at køre mere ind, end du kan have på barnevognen, Anders, når du går ned og handler. I hvert fald, hvis du ikke har kørt i din egen bil. Ja, præcis. Du kan jo passende bruge nemlig, kan man sige. Kan du vælge det på nettet eller på deres app? Det skete igen. Helt utroligt. Det var det, jeg havde brug for at spille. Ja, nej. Okay, vi går videre. Anders og Mathildes verden. 129 kalorier. Det var det, der var i den. Så skal du ud og gå 2 kilometer den her gang. Nej. Det bliver dejligt. Ja, men det kan være, at jeg vandrer hjem. Men det sidder godt nok meget i tænderne. Og apropos det, så vi skulle mødes i dag. Jeg kommer lige 3-4 minutter for sent.
Og det er fordi, jeg lige nåede at presse noget ind, for jeg har besluttet mig for noget, Mathilde. Okay. Noget nyt. Ja. Put lige noget kaffe op i min kop også, Nå, når du er i gang med at hælde op. Du tænker fandme kun på dig selv. Hvad fanden er Jeg der skal også foregår? sætte lyd på alt muligt. Det er utroligt. Det er meget stressende at sidde herovre på min side af bordet. Ja, du siger. Jeg har besluttet mig for noget. Hvad har du besluttet for? Jeg er jo som sådan egentlig meget generelt godt tilfreds med min krop. Nå. Ej, du ser dejlig ud, min ven. Jeg har jo aldrig fået lavet noget på min krop. Okay. Jeg har så mange ting. Okay, må jeg skyde på, hvad det er, du overvejer at få lavet? Okay. Penisimplantat. Penisimplantat? Hedder det ikke det? Altså penisforlængelse? Ja. Nej, det har jeg ikke overvejet. Nå, det burde du. Og så, nej, det ved jeg ikke. Jeg har aldrig set den, undskyld. Nej, undskyld. Det er fødderne. Du vil også gerne være platfødet, ligesom resten af din familie. Nej. I don't feel my family. Nå, fedtsugning. Nej. Nå, okay. Det er derfor, jeg begynder at løbe. Steroider. Nå. Nej, ikke steroider. Jeg har ikke brug for at være stor og pumpet. Lidt kæbeopstramning. Nej, Hagehullet, skal det ind? det skal fyldes. Det skal fyldes ud. Nå ja, det skal ud, ikke ind. Det er Botox, du. Det er Botox. Så fylder man det op, hvis det er. Eller man filler eller sådan noget, sådan, så den bliver mindre røvagtig. Ja, nej, det er heller ikke det. Nej, det er jeg egentlig også meget tilfreds med. Nå, okay. Vil du have farvet dit hår, fordi du begynder at få grå hår? Ugentlig voks af øjenbryn. Der er jeg ikke kommet til endnu med håret der, men Okay. det kommer måske på et tidspunkt, men ikke endnu. Ugentlig voks af øjenbryn. Nej, er det galt igen? Skal jeg snart til at have den vokset? Jeg siger bare, det kunne godt være. I hvert fald være. Om ikke andet så en månedlig foretagende. Det er jo også noget, vi alle sammen har i vores familie. Øjenbryn, det var heldigt. Nej, Jeg altså- synes simpelthen, folk de ser så mærkeligt ud. Det er dem, når der de ansigtsudtryk. voksede sammen i midten der. Min søster har synes det var forfærdeligt. Nej, hun har ikke haft det. Men Monobryn. mig og min bror og min far, vi har meget kraftige øjenbryn. Nej, det er heller ikke det. Jeg har jo aldrig fået lavet tatoveringer. Det mest vilde, jeg nogensinde har gjort, det er jo at have været nede og få tegnet en tatovering på min mave. Wow. Jeg fik den aldrig lavet. Living on the edge. Præcis. YOLO. Ja. Carpe diem. Der stod med skrift, det var dengang, jeg var en lille hakket tynd fyr, der stod der jo, you got to risk it to get the biscuit. I know. Ja, Jeg er lige meget, præcis. meget glad for, at du ikke fik den Jeg tatoveret. er også meget på din glad for overkrop. det, fordi i dag, der havde det set forfærdeligt ud. Så havde jeg bare stået biscuit hen over maven. Det vil alt. Hvad har der stået en gang? Ja, det kan du ikke se på delen. Nej, det er det. Og så har jeg jo også fået lavet en ørering tilbage i, hvad har det været, i første G eller sådan noget. Ja, 1998. Hvor jeg havde så stor en ørering, at den hang nedad, fordi den var for tung. Ej, men jeg bryder mig ikke om det. Det gør jeg ikke. Nej, jeg har ingen tatoveringer. Det er det, jeg heller aldrig fået lavet. Fordi at, Men det har du lige sagt. når sagde jeg det? Ja, det var derfor, vi sagde det med risk it to... Hvad er det, du skal... Vil du have fået lavet en tatovering af dine børns navn? Nej. Okay. Nej, det er heller ikke det. Jeg har besluttet mig for, at jeg vil have bleget mine tænder. Okay. Ja. Living on the edge. Der kan jeg mærke, det er måske ikke sådan den mest voldsomme Skal jeg starte et sted for fanden? behandling. Nej. Ja. Det har jeg besluttet mig for. Jeg vil sgu have bleget mine tænder. Vi har eddermame også fået taget meget kaffe igennem tiden. Ja. Og jeg skal sidde i det helt rigtige lys, hvis mine tænder de bare skal se nogenlunde hvide ud. Ja. Jeg har sabet drukket meget kaffe, og jeg skal også heller ikke kunne se mig fri for, at jeg op igennem mine teenageår og ind i mine 20'er, måske har trukket noget luft igennem et filter. Så jeg vil sige, at... Det har du ikke. Du har tykket drøv. Ja, det er rigtigt. Det er det, vi kalder det. Jeg har tykket noget drøv op igennem mine 20'er, og så står jeg her den anden dag, så min kammerat, Dikal, han har mistet sin fortand. Hvad siger du? Ja, han har mistet sin fortand. Altså for nylig? Ja, så kommer han en dag, og siger, hvad satan, der er der et eller andet med dig. Så kigger jeg på ham, hvor satan er din fortand henne? Så har han kraftigt slået den ud. Hvad er der sket? Jamen, han nøs, sagde han. Jeg tror, han skal gå til lægen. Der er altså alt for meget tryk på de lunger. Han nøs, og så fløj den ud af munden på ham. Okay. Ja, godt. Jamen, så tror jeg måske også, han skal overveje. Han nyser også meget kraftigt, men det er ikke... Ja, det må han da gøre. Det er fordi, det var en falsk tand i forvejen. Nå, okay, ja, fordi han har slået noget, da han var lille. Ja, i en kantsten slog han den ud, fordi han stod på rulleskøjter, da han var lille, så han havde i forvejen en plastiktand. Okay, så giver det bedre mening. Og så nøs han. Og så her, jeg ved ikke, der er gået et par år. Så lige pludselig så puff, Prøv at tænke, hvis så er der han, en tand i væggen. når han fylder rundt næste gang, og I laver sådan en stor, flot kage til ham, og sådan, pus lysene ud, Michael. Kun lysene. Så han kommer forbi en dag og siger, hvad fanden er det med dig, du?
Så, nå, hvor er din tand hen? Nå, den har jeg i lommen, siger han så. Jeg skal til tandlæge lige om lidt. Så skal vi ind og sætte den op igen. Very convenient. Ja, jeg sagde, hvad gør du så? Er det en tandrensning? Afleverer du så bare tanden, og så smutter du igen, eller hvad foregår der? Hvad skal der ske? Ja. Nå, han skal have en ny tand op, og når han så skulle have en ny tand op, så får han bleget sine tænder. Og så går der lige et par uger, hvor jeg egentlig ikke lige snakker med. Så kommer jeg op til ham, og så har han godt nok fået alle sine tænder i igen, og så står jeg sådan og kigger på ham. Han lyder, som om han er 71. Ja. Nej, undskyld, 91. På det her tidspunkt ved jeg ikke, at han har fået bleget tænder. Og så står jeg sådan og kigger på ham. Hvad fanden er det med dig? Du ved, det er, vi er henne i efteråret, det er ved at blive sådan lidt mørkt, og kender du det der med, at hvis du lige træder ind igennem et diskoteksåbning, så er der sådan noget blå UV-lys, hvor alt lige pludselig sådan skinner sådan ret meget. Det var sådan lidt mørkt hjemme i stuen, hjemme ved Michael, Dikael, og så smiler han til mig. Jeg tænker, hvad satan er der med dig? Dine tænder, de skulle have selvlysende, siger jeg så til ham. Ja, jeg kommer måske lige til at sove et par dage for meget med det gel der. Men det er fordi, jeg skulle have den der tand sat op, og når man skal have sådan en tand sat op, så bleger man tænderne for at få det hele til at matche, så det bliver ens. Så siger jeg, nå okay, hvor mange dage har du ligget med det gel der? Siger jeg, et år! Yes! Men så kom jeg til at kigge på det, og så lad os lige kigge i spejlet. Så stod vi og kiggede i hans spejl derhjemme, hvor jeg stod med mine tænder ved siden af, og hans meget hvide tænder ved siden af, og så synes jeg bare, at jeg kiggede på mine og tænkte, mine de er jo kræfter med helt brun ved siden af hans. Og så sammenligner jeg så med nogle andre efterfølgende, fordi man må ikke sammenligne med nogen, der har så hvide tænder. Altså, det var ikke knækket hvid, det var hvid jo. Men så besluttede mig alligevel for... Lidt æggeskal. Ja, og så har jeg også arvet min mors tænder. Det synes jeg altså for hende. Har hun også plastik? Jeg røvede der jo nøs. Nej, jeg tror, jeg har arvet min mors tænder, fordi vi har sådan noget med, at og hun har vist også fået bleget tænder på et tidspunkt. Sådan noget med, at de skifter farve halvvejs nede. Så bliver de blå. Ja, den ene er lyserød, og den anden er, det er sådan en regnbuefarve, vi kører ind imod. Nej, så bliver det sådan lidt mere grålig eller et eller andet, ikke? Og jeg ved ikke, om det er et eller andet. Og det sagde tandlægen også, det har du da også. Og så var jeg inde og bare lige få sådan den helt almindelige tandrensning. Og så siger jeg til ham, jeg skulle overveje, jeg ved, at du lige har lavet det der på Dikael der. Jeg skulle overveje at få det samme. Så siger, nå, okay, jamen... ved du hvad, det koster 3.000 kroner eller sådan noget. Vi skal bare have scannet dine tænder. Så det var det, jeg var her til morgen. Jeg var lige inde og få scannet mine tænder. Og jeg havde jo forestillet mig, at jeg skulle ind og tygge i sådan en eller anden form for gips eller et eller andet. Sådan at når jeg så slap det der, så var der ligesom et tandsæt, som de så kunne lave den ud for. Nej, sådan laver de det ikke mere. Det var eddermame smart det der. Han tog sådan en pind op på størrelse med en dildo. Fint, Anders. Tak for det billede. Ja. Og så kørte han den ind i munden. Og så... Du kunne have sagt el-tandbørste. Den er på størrelse lidt større end en el-tandbørste. Nej, det er den nemlig ikke. Bunden af en el-tandbørste så. Ja. Ja, okay. Så han vendte... Anders, jeg har været til tandlægen 1 gang om uge i 2 år. Har du også fået scannet dine tænder på den måde? Ja, masser af gange. Nå, okay. Jeg blev meget overrasket over det. Det var jo første gang, jeg prøvede noget nyt i lang tid. Så stak han den der bund af den el-tandbørste ind i min mund, og så kørte den lige hele vejen rundt, og så jeg kunne jeg se... den tager... Hvor mange billeder den tager i sekundet? Virkelig, virkelig mange. Det siger sådan... Ja, det gjorde det nemlig. Og så tager den billeder. Og så kunne jeg se på skærmen, hvordan mine tænder de så ud inde i munden, og han sagde nej, og han havde en praktikant inde, eller en eller anden under oplæring. Selvfølgelig, det er klart, det har de jo altid, når man ser allerdummest ud. Og så sagde han, prøv at se, han har sådan en sød lille dværgtand inde i munden, den sidder lige deroppe, og sagde han så, ja, det er jo ikke en rigtig visdomstand, det er bare sådan en lille hyggelig, vi kan vippe den ud, hvis det er, han har lyst til det en dag. Så nej, vi skal ikke. Det er meget sådan, at blive omtalt i tredje person, som om man er sådan en lille barn. Ja, det er det. Men så scannede han det, og det tog 3 minutter eller sådan noget. Og så kunne jeg smutte igen. Og nu får jeg så sådan noget gel, jeg skal sove med. Nu har jeg jo så set på Dikael, at han har sovet med det i 10 dage, sagde han. Jeg tror, jeg nøjes med 5. Ja. Jeg tager 5 dage, ja. Og så kan jeg give det nogle år. Ja. Og så tager jeg 5 dage mere. Ja. Men det er simpelthen, det jeg beslutter mig for, det er min julegave til mig selv. Det vil jeg skulle prøve, og jeg har været meget sådan undersøgende omkring det, og i forhold til, er det også noget, altså skader det mine tænder? Og tandlægen siger, altså i starten vil du måske mærke nogle isninger og sådan noget, men det fortærer sig lige så stille, som det går i sig selv igen. Så nå, okay, fedt. Jamen, det er det. Så nu gør jeg noget for mig selv, hvor jeg simpelthen prøver. Så nu må du se, om du kommer til at sidde over for Ross kan du huske den der scene der i Friends, der om et par uger. Ja, lige præcis. Det glæder jeg mig meget til at se. Også fordi du vil gerne have sådan en lidt speciel belysning i vores mulige nye kontor. Ja. Det kan være, at vi lige skal holde os lidt fra UV. Ja, det kan godt være, at vi slukker for alle ringlights, for min mund den kommer til at blæse derop alligevel. Ej, jeg tror ikke, det bliver så slemt. Men jeg har bare lidt gule tænder, eller brune tænder i forhold til... Ej, du har ikke brune tænder. Men de er da ikke sådan helt hvide. Nej, de er lyst gule. Det er mine også. Det er det.
Men ja. Og skål på det, så drikker vi noget kaffe, og så går der ikke længe, så kan det være, at du sidder og kigger på mine tænder og tænker, her, Anders, jeg tror, jeg tager 3 dage. Ja, det kan sagtens være. Det kan sagtens være. Nu skal jeg fortælle, hvorfor jeg skal have fat i politiet. Ja, inden du lige gør det, lynhurtigt, hvis der sidder nogen og lytter med, der eventuelt har fået bladet deres tænder, har I været glade for det? Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Jeg kender kun Dikal, og han havde ikke rigtig noget valg, for han skulle have sat en ny tand op. Men har I andre, dig der har prøvet at få det gjort, har du været glad for det? Altså dig, der har fået det gjort ved en tandlæge, har du været glad for det? Prøv lige at sende en mail, podcast@andersmathilde.dk. Hvad har du af erfaringer med tandplejninger? Lige præcis. Godt. Nu, hvad sagde du, vi skulle? Whoop, whoop. It's the sound of the police. Yes. Anders og Mathildes verden. Anders og Mathildes verden. Det er også fordi, jeg godt lige vil høre, hvis man så får det gjort, om der er nogen, der har døjet med at få flere huller i tænderne og sådan noget efterfølgende. Fordi det er jo noget med, at det lige tager noget af emaljen eller sådan noget. Og jeg har egentlig ikke rigtig døjet så meget med huller i tænderne. Hvad med isninger? Det har jeg heller ikke døjet med. Har du ikke? Nej. Det kan jeg mærke, jo ældre jeg bliver, og nu ved jeg godt, altså bliver jeg stadigvæk kun 30 væk også, men jo ældre jeg bliver, des flere isninger får jeg i tænderne. Jeg har sværere og sværere ved at spise is. Nå, okay, det har jeg overhovedet ikke problem med. Men det kan du nok se. Det kan være, du faktisk burde få bladet tænder, sådan, så du får lidt mere isning i tænderne. Ja. Nå, ja, det er det her. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. Nu er det simpelthen nok. Altså, nu gider jeg simpelthen... Nu er det nok. Nu er det nok! Jeg gider ikke mere. Jeg synes, det er synd for de mennesker, det går ud over, og jeg synes, det er fuldstændig usmageligt, det folk, de kan finde på. Hvad er sket? Jeg bliver hacket igen og igen og igen. Er du hacket igen? Ja, igen. Altså, vi snakker ikke hacket på samme måde som din mors... Jamen, jeg har stadigvæk ikke helt forstået, hvad det var, hun forsøgte at forklare her for et par afsnit siden, der var sket for hende. Jeg gik faktisk også i seng om aftenen og tænkte, hvad fanden er det egentlig, hun sagde? Hvad var det egentlig, hun mente? Og vi puttede det i podcasten og tænkte, nå ja, okay, hun var meget hyggelig. Det kan være, du har svaret på det i virkeligheden. Men er du blevet hacket igen? Jamen, der er bare rigtig, rigtig mange, der udgiver sig for at være mig, og jeg synes simpelthen, jeg er så lille en fisk. Altså, hvordan har Anders Matthesen og alle mulige kæmpe store danske stjerner, hvordan har de det ikke lige? Jamen, vi har det hårdt, når det er. Lad være med at omtale dig selv på samme niveau. Jeg vil bare lige sige, hvis du modtager en besked fra mig på Facebook, eller en, der udgiver sig for at være mig selvfølgelig, men hvis du tror, at du modtager en besked fra mig, så tjek lige, om beskeden den er sendt fra en side, der har... Nu skal jeg passe på med... Nej, for det har jeg faktisk ikke. Hvorfor har du ikke købt det? Nå, det kan sgu da være det, jeg skal gøre det. Det burde du gøre. Jeg har gjort det på Instagram. Jeg troede, at det var begge steder. Nej, ja, du skal have det alle steder. Det er en god idé. Det koster meget godt, ikke? Det nej, det er ikke så galt. Nej. Altså med det, du laver, så kan det godt svare sig at have det. Ja. Fordi det giver jo lige præcis noget sikkerhed, og folk kan lige præcis med det samme se afkode, om det her det er en ægte eller en falsk profil. Og jeg tror, det er noget, du får lidt rabat, hvis du tager begge dine profiler, så det er sådan noget med 230 kroner om måneden eller sådan noget. Men det kan du tage i firmaet jo. Det er bare for at sige, jeg har 2 Facebook-ting. Altså Facebook-sider. Jeg har en Facebook-side, der hedder Mathilde Alexandra i et ord, hvor jeg har 11.000, der synes godt om den, og 15.000 følgere. Så har jeg en privat profil. Den skriver jeg aldrig til fremmede fra. Men du skriver faktisk heller ikke til dem, der ikke er fremmede fra den. Det skulle jeg lige hilse at sige. Den har 1,2.000 venner. Det vil sige, får du en besked på Facebook fra Mathilde Alexandra, hvor der er... Det kan godt være, det er alt for meget at skal huske det der. Det er da meget nemmere, at du bare siger nu, godt, nu køber jeg det der blå flueben. Hvis at der kommer en besked fra en profil, hvor der ikke er et blåt flueben, så er det ikke mig. Jamen hvad nu, hvis hackerne så bare køber det blå flueben? Det gør de sgu ikke. Det kan jeg love dig for. Nå, men en ting, jeg i hvert fald kan sige med 100% sikkerhed, det er, at jeg kunne aldrig nogensinde drømme om at bede dig om at sende penge til mig. Aldrig nogensinde, jeg kigger lige væk fra Anders. Det er sket et par gange, vil jeg lige hilse at sige herovre. Jeg beder tit Anders om at sende penge til mig, men jeg kunne aldrig nogensinde drømme om at bede dig om at sende penge til mig. Derudover, så kunne jeg aldrig nogensinde finde på at sende nøgenbilleder til dig. Og jeg ved godt, det måske er lidt skuffende for nogen, men det kunne jeg simpelthen aldrig nogensinde drømme om at gøre. Jeg er stoppet med det. Jeg er stop. Eller jo, altså... jeg er røv bange for internettet, og jeg har altid været det, så jeg kunne aldrig nogensinde drømme om at sende nøglebilleder til Joachim engang. Jeg tør ikke at gøre det på nettet, fordi jeg er bange for, at de pludselig bliver lagget, hacket eller et eller andet tredje, og så bliver de smidt ud, hvor alle kan se dem. Og så sidder vi alle sammen lige pludselig og bliver tilføjet en eller anden messenger-tråd, hvor du skriver, jeg er blevet hacket.
Præcis. Ja, æblestammen. Ja, præcis. Jeg vil bare understrege en gang, og jeg ringer til politiet i dag og spørger, om der er noget, jeg skal gøre, fordi nu er der faktisk en decideret sag op at køre, hvor jeg... Nu siger de noget. Ja. Hvad er der? Nej, vi kan ikke ringe til politiet. Hvorfor kan vi ikke det? Nej, ikke her i podcasten. Det gjorde vi sgu da dengang med min med min klip i mit kørekort. Ja, wow. det er lidt noget andet med det sgu da kørekort ikke. end hacking. Fint, så ringer vi til dem. Vi ringer til politiet. Anders og Mathildes verden. Ring til politiet nu. Sig at vi stjæler, og mine venner de hæler, og det hele er godt. Kan på politiet. Hvis det her det ikke er fra vores ungdom, Anders, så ved jeg ikke, hvad. En Harley, og jeg giver igen for. Vi skal også stoppe med at kalde det vores ungdom, sådan, som om vi seriøst er Men jeg ved må at gå på også bare pension. sige, altså alle de kunstnere her, ikke? Og dem tror jeg faktisk er til at komme i nærheden for penge til en gang, når vi skal Altså holde bringe en det stor, på, for eksempel? Ja, når vi skal holde en stor fest, så kan vi booke alle dem her. Altså vores bryllup? Nå ja, det er rigtigt, det skal vi også have arrangeret. Ja, vores fælles bryllup. fælles bryllup. Ja. Fortalte jeg egentlig, at jeg har været ude og optræde, hvor jeg varmede op for Lucas Graham? Har du varmet op for Lucas Graham? Ja, jeg varmede op for Lucas Graham. Det kan du sgu da ikke bare indskyde her. Det kom jeg lige i tanke om. Eller i virkeligheden, så var det nok... Jo, jeg varmede sgu op, han var på efter mig. Altså, var der mange på den aften? Hvad fanden det var også på, og så mig. Dig, Wafande og Lucas Graham. Til hvad? Jamen, jeg var ude til en fødselsdag og optræde. Hold da kæft. Ja, der er brugt. Ved en milliardær, eller hvad? Millionær. Han har i hvert fald penge nok til Lucas Graham. Det er bare ikke helt billigt, kan jeg sige dig. Nej, jeg ved ikke, hvad han koster, men han er nok ikke billig. Men ja, okay. Jeg ved ikke, hvor meget jeg siger, jeg var varmet op. Lad mig bare sige, jeg var blevet hyret ind for at komme og lave et indslag til fødselaren der. Og fødselaren havde jo så selv booket, hvad fanden det, og så Lucas Graham. Og der var 250 gæster med til den fest der, eller 300 gæster med til den fest. Prøv lige at tænke, hvor fedt det er, Anders. Vedkommende har haft... Han har ikke manglet noget. Nej. Så han har i princippet også haft råd til mange andre komikere. Og så vælger han dig? Ja, det gjorde han så ikke. Det gjorde hans kone. Hun valgte mig. Nå, men alligevel. Ja, man må gå ud fra, at der er et eller andet med, at hun heller ikke mangler noget. Nej, men jeg skal så også optræde til... det ved jeg faktisk ikke, hvad man må sige. Hvis de hører det her, og vi andre hører det. Hvis det firma hører det. Det er jeg ikke sikker på, at de gør. Jeg skal også optræde til... Men du skal da ikke sige firmaet uanset. Nej, men tror du ikke, firmaet godt kan regne det ud, dem der sidder? Det ved jeg da ikke. Jeg skal også optræde til deres firma julefrokost. Hvis? There, it's out there. Ja. Det siger jeg så ikke. Nå, nej, okay. Ja, så. Og der er det jo så ham, der har godkendt, at jeg i hvert fald kommer. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at få en alvorlig snak med politiet. Ja. Men er vi færdige med at snakke om det med Lucas Graham? Jeg synes, det var sådan rimelig vildt. Det var dig selv, der valgte at indskyde det midt i en indgang, hvor det i virkeligheden skal handle om mig. Nå ja, det er også rigtigt. Men der var heller ikke mere i det. Jeg optrådte, det gik godt. Bagefter var Lucas Graham på. Jeg hørte også, at det gik nogenlunde. Du er så latterlig. Ej, jeg kunne godt se på Facebook efter. Ja, jeg tror, de har haft en kæmpe aften med ham komme bagefter. Der var en scene ude i midten af rummet, der var en scene op for enden, og som spillede, og så var Fante var også på til festmusik og så videre, så jeg var med ikke rigtig op. Jeg var bare et indslag i en lang række af indslag den aften. Men det lød godt. Ja, jeg synes bare, du skal køre med. Jeg har jo varmet op for Lucas Graham. Ja, det lyder bedre. Det lyder mega fedt. På mit CV. Ja, det synes jeg, du skal. Ja. Men jeg måtte ikke komme ind backstage, der hvor han var. Det var kun min kammerat, min kammerat har jo... han er chef ude på det hotel, hvor Lucas Graham havde backstage. Mm. Og der sad han med hele hans crew. De var vist et sted mellem 5 og 10 mand deroppe. Og så skriver min kammerat til mig, om han godt vidste, at... fordi han var holdt øje med Lucas Graham og hele crewet der. Og der var ikke nogen, der måtte komme derind. Det var kun ham. Det var kun ham, der måtte komme derind. Ja. Okay. Så, men jeg vil også sige... Vi snakkede lidt om, at jeg skulle komme over til min kammerat og så drikke en øl der, efter jeg havde lavet mit indslag. Men vi blev også hurtigt enige om, at det virker måske også lidt som om min kammerat så havde ringet til mig og sagt, prøv lige at komme herover. Lucas Graham er her. Og det ville vi alligevel ikke. Det skulle ikke lyde sådan nemlig. Nå, prøv at høre. Det var en sidestikker. Det er jeg ked af. Det bliver lang. Mathilde, vi ringer til politiet. Anders og Mathildes verden. Jeg kunne godt tænke mig, at det her det bliver en alvorlig samtale med politiet, Anders. Skal jeg skrue ned for min mikrofon? Nej, jeg siger bare, at du skal ikke sige noget. Okay. Jeg prøver at ringe til Nordjyllands politi. Jeg tror ikke, det er sådan nogle sager, de tager, bare for at være helt ærlig. Men det kan da godt være, de ikke gør. Det kan også være, at de har en hel afdeling. Det kan være, de lavede en cyberafdeling. Vi har lige lidt problemer her med at få ringet op. Mm-hmm. Jeg prøver lige. Så. Velkommen til Dansk Politi. Tak. Vi gør opmærksom på, at samtalen bliver optaget. Ja, det gør den.
Du har nu følgende 3 valgmuligheder. Har du været udsat for tyveri, indbrud eller lignende, og ønsker at indgive en anmeldelse? Tast 1. Har du en generel forespørgsel, eller søger du en bestemt medarbejder eller en bestemt afdeling? Tast 2. Ønsker du oplysning om vores åbningstider? Tast 3. Det er nok en toer. Det er en toer, du. Kender du lokalnummeret på den pågældende medarbejder eller afdeling? Tast 1. Ellers, vent et øjeblik. Okay. Jeg kender en, der arbejder der. Hvorfor fanden i helvede siger du først det nu? Jeg ved ikke, hvad hans lokalnummer det er. Nå, nej, okay. Nordjyllands politi, det er omstillingen. Hej Omstilling, du snakker med Mathilde. Jeg har brug for at tale med en, der ved noget om, hvad man skal stille op, hvis der er nogen, der udgiver sig for at være mig på nettet. For at lokke penge ud af folk. Okay, ja, prøv lige at stille dig ud til vores servicecenter i et øjeblik. Tak. Hvad er der, Anders? Jeg sidder bare lige og tænker på Lille Billes tekst. Det gør du jo hele tiden. Hvad er det for en tekst? Politiets servicecenter, du taler med Marie. Hvad kan jeg hjælpe med? Hej Marie, undskyld, det var lige min podcastmakker Anders, du lige hørte synge lidt Lille Bille for dig der. Hej Marie, det beklager vi meget. Det gør ikke noget. Det var fordi, han sad lige og sagde, hvad var det for en tekst, du tænkte på? Jeg ser mig i spejlet, og så siger jeg, hej, jeg er så glad for at være Vi snakker jo egentlig med Ja. Det skulle vel aldrig være Anders Wortmann, jeg har igennem. Jo, det skulle det være. Du er meget kendt med politiet, Anders. Hvor er det bare betryggende? Nej. Har I lige fejret, at jeg har 0 klip i mit kørekort, inden vi er her? Det er derfor, du ved, hvem jeg er. Nå, skal jeg kigge efter det, eller hvad? Nej, det behøver du ikke, fordi jeg tror nok, jeg har fået en melding om, at den er gået. Men den kan vi lige tage til sidst. Fordi Marie, det kan vi, Anders. Den her gang der er det faktisk Mathilde, der har et problem. Ja. Og det er fedt, at du ved, hvem vi er, fordi det gør også, det bliver lidt nemmere for os faktisk at tage den samtale her, kan jeg mærke. Ja, også fordi vi vil jo nødig gøre grin med nogen. Men du ved, Marie, det her det bliver optaget, og hvis du har lyst til, at det ikke skal komme i vores podcast, så klipper vi det bare ud. Men det er fordi, jeg har en forespørgsel. Der er rigtig mange, der udgiver sig for at være mig, enten på Facebook, Instagram eller alle mulige andre steder. Jeg tror sågar også, det er sket på Reddit, hvor de så har, undskyld, det var lige mig, der fik en besked, så det lige blev lydløs her, hvor jeg så, hvor de så lokker penge ud af folk. Ja. Af liderlige mænd. Det synes jeg er lidt bramfrit sagt, Anders. Ja, det er ikke nødvendigvis liderligt. Jamen, hvem fanden skulle ellers lokke penge ud med de nøgenbilleder af dig? Altså, det er ikke nøgenbilleder af mig. Okay, Maria, jeg vil gerne lige understrege, at jeg ikke sender nøgenbilleder til folk, eller har nogen liggende ude på nettet. Men jeg vil høre, om der var noget, jeg skal gøre i den forbindelse i forhold til politiet. Altså, kan jeg gøre noget for at sørge for, at det her ikke sker? Jamen, både og. Altså, det du siger, det er, at de udgiver sig for at være dig, eller hvad, på de sociale medier, eller hvordan? Ja. Ja. Så kan man jo anmelde online inde på vores hjemmeside, politi.dk. Okay, og så skal jeg gøre det i alle enkeltstående tilfælde? Ja, det vil det jo være. Det er klart, hvis man gør det, og det er over et par dage, så kan man lave en på de dage. Men er det sådan over længere tid, så vil det være hver gang, man oplever det, at man skal gå ind og gøre det. Men det vil egentlig sige, at dem, der bliver forulempet, altså det er jo ikke, jo man kan sige, min identitet bliver jo på en eller anden måde stjålet, jo. Men er det mig, eller er det dem, der bliver skrevet til, som skal anmelde det? Det er jo dig, der skal anmelde det, fordi det er din identitet, der bliver i anførselstegn stjålet. Okay. På politi.dk? Og misbrugt. Ja, politi.dk, der kan du gå og anmelde det. Har I haft succes med at få fat i nogle af de banditter for? Det tør jeg ikke sige. Det er ikke mig, der sidder lige med det der. Jeg sidder jo bare i anførselstegn her i servicecenteret og er menig kontoransat. Okay. Jeg har ikke nogen stjerner for skuldrene. Nej. Det har du hos os. Nej. Det har du, kan jeg. Det er godt. Men det har I også med mig. Nå, det var dejligt. Er du indbygger? Ja. Nej. Nå. Okay. Det var antiklimatisk, kan jeg mærke. Men du har lyttet med, da vi lavede morgenradio. Ja, og selvfølgelig er jeg Anders på Instagram og kommer selv fra Bronx. Gør du det, Marie? Hvad fanden, Marie? Nå, det må jeg lige spørge om bagefter, hvad de efternavn det er. Ja, Marie, det kan jeg godt. Der er et par Marier, jeg kender nemlig, så det er derfor. Jeg skal lige have helt præciseret, hvem Marie det er, jeg taler med så. Nå, fantastisk. Det kan vi gøre, når vi lige har slukket for mikrofonerne. Marie, nu når jeg så lige har dig, med de stjerner, du så har på skulderen, kan du så slå op, om den er god nok, at jeg har 0 klip i mit kørekort? Det kan jeg jo godt, men det tænker jeg ikke skal optages.
Nå, men det må du gerne for min skyld, hvis det er. Jeg klipper CPR-nummeret ud, det skal du ikke tænke på. Jamen, det kan jeg godt, tænker jeg. Det er fantastisk. Jeg elsker, at det her igen kommer til at handle om Anders. Altså, vi ringer faktisk på grund af, at der er noget, jeg skal, og alligevel... Vi har da fået svar på, hvad du skal. Du skal gå på nettet. Jeg skal. Meget apropos, hvor problemet er. Ja, det har du ret i. Ja, Ja. det kunne jeg måske også have tænkt mig til. Så du vil gerne vide, om du har nogen, eller ikke har nogen. Ja, jeg er ret sikker på, at jeg er ude af min klip. Der var nemlig en indbygger i podcasten, der skrev, at nu burde der ikke være nogen klip tilbage, men lad os da bare få det bekræftet nu, når vi endelig har fat i politiet. Ja, jamen, jeg kan godt lige prøve at se, om jeg kan finde det. Mens du lige leder, Marie, må jeg godt lave en video, som jeg så lægger på mine sociale medier, hvor jeg siger, at jeg har talt med politiet, og at jeg ikke kan gøre andet end at gå ind online og melde det, så det også er op til folk selv? Det ved jeg faktisk ikke. Der er jeg for ny til at kan svare dig på det. Okay, fordi... Det skal jeg høre min leder om, inden at jeg godkender i hvert fald. Okay. Men det kunne jeg skal lige prøve at se her. Det er jo ikke noget med personfølsomme data eller noget. Det er jo virkelig bare, at jeg har talt med politiet, og de siger, at det, jeg kan gøre, det er at gå ind på politi.dk og anmelde det, men at man jo selv bliver nødt til at holde vågent øje og være kritisk på nettet. Det er jo det, der vel egentlig ikke noget. Altså, det er jo det skal man. Jeg skal nok lade være med at sige dit navn. Eller nu handler det ikke mere om dig, Mathilde. Nu handler det altså lidt om mig. Jeg synes, det her opkald bliver foretaget lidt på grund af mig. Så skal jeg bede om de CPR-nummer, Anders. Ja, 0907 90. Ja. Jamen, det har du ikke. Halleluja! Anders er ren. Alt er godt. Jamen, det var fantastisk. Så er alt godt, og det er hermed bekræftet. Det var fandme godt, vi lavede det her opkald til politiet alligevel. Det kan jeg mærke. Altså, for fanden, hvor var det godt, Marie. Marie, tusind tak for din hjælp. Nu slukker vi lige mikrofonerne i podcasten et øjeblik, og så kan Anders lige finde ud af, hvor han kender dig fra. Mange, mange tak, fordi... Det skulle aldrig være Buddy Holly. Anders. Måske. Har I kysset, Marie? Nej. Okay, det er bare, fordi han har kysset med rigtig mange. På Ej, nu rolig. Det har jeg hørt ude i byen. Nu bliver det. Ja, okay. Marie, vi slukker mikrofonerne. Det gør vi. Tak for hjælpen, Marie. Jamen, inden I går, så skal jeg lige låne Mathildes CPR-nummer, for jeg skal registrere, at hun har haft ringet herind. Jamen, det gør vi. Det gør vi. Alright. Ja, og det fik Marie, hun fik CPR-nummer, og vi fik at vide, at vi godt må sætte det her med i podcasten, og så videre, alt er godt. Lad det her være en god lille note til dig, som modtager en besked fra mig. Jeg synes, det er måske lidt nogle underlige, måske nogle seksuelle, eller måske noget økonomisk, eller et eller andet, jeg skriver om og henvender mig om. Det kunne jeg aldrig finde på. Det kunne jeg aldrig nogensinde drømme om. Så pas på dig selv på nettet. Det er noteret. Anders! Det er sådan, det eneste, jeg modtager fra dig. Ej, hvor er du åndssvag. Vi skal have noget post. Anders og Mathildes verden. Du har taget dig tid og sendt os en besked. Du har sendt os en mail eller Instagrammet. Nu læser vi dem op, så tak fordi du skrev. For det er blevet tid til brev. Der er brev! Det er der nemlig. Vi har både fået beskeder på Instagram og Facebook på Anders og Mathildes Verden, så har vi også fået mails på podcast@andersogmathilde.dk. Og jeg kunne godt tænke mig at starte, Anders, fordi jeg tror, jeg har flest. Okay. Annette, hun har skrevet, I kan kalde jer influencer. Jeg har købt en Volvo C40. Nå for søren da. Hvad er en Volvo C40? Er det den, du har, eller hvad? Den, hun har købt, det er den med skrå ryg, har jeg lyst til at sige. Skrå ryg? Ja, men forestil dig altså en sportsvogn? For min, den er jo meget sådan firkantet. Hvor det, når du køber C40, så er den sådan mere med sådan en blød skrå bagende. Altså ligesom en sportsvogn på en eller anden måde? Nej, overhovedet ikke. Okay. Det er stadigvæk en crossover, men den har bare ikke en firkantet bagende. Den har mere sådan en skrå bagende. Okay. Men det er stadigvæk en crossover SUV. Det er lige meget. Men velkommen til Volvo-familien. Tillykke med bilen, Annette. Jeg føler faktisk næsten, at du skal have den her sang, som jeg jo har skrevet til Anders. Men ja, det er selvfølgelig ikke noget, der sådan... Det er jo ikke sådan en, der honorerer. Nej, det er selvfølgelig ikke sådan en, der ønsker dig stort tillykke. Jeg synes bare, jeg synes faktisk ikke, hun skal have den. Fordi... Jo, den skal hun have. Min Volvo X40 har ingen værdi. Nej. Sidder fast i ladestander, der er tidsspillergaranti. Kollisionskurs forude, hakker bremsen i. Min Volvo X40.
En lortebil. Har jeg egentlig ikke spillet den en gang i det her afsnit? Det I kan forhold til sagtens være. Geppetto og en bil. Måske, men jeg vil lige sige noget til dig, Annette. Fordi at grunden til, at Mathilde jo lavede den sang dengang, det var fordi, jeg brokkede mig rigtig meget over selve software-delen i Volvoen, i forhold til, at den kunne mindre end min Renault Clio fra 2014, den kunne. Jeg har løst problemet ved hjælp af en lille dongle, jeg har købt til 230 kroner, som gør, at nu har jeg en Apple-telefon, så hver eneste gang, at jeg sætter mig ind i bilen, så kobler den simpelthen op på Apple CarPlay med det hele, med det samme på trådløs. Den koster 230 kroner. Du søger simpelthen bare på... hvad søger du egentlig på? Banana? Jeg tror, du søger på... Banana CarPlay? Banana CarPlay USB-C dongle. Søg på det, så køber du bare sådan en, klokker den i, og så har du simpelthen også trådløs, som fungerer. Jeg ved ikke, om det er det samme i C40'eren, som det er i X40'eren. Jeg døde i hvert fald med det. Tak for det. Mette, hun skriver, hej Mathilde og Anders. Har I overvejet et ugens eller månedens dilemma? Jeg tror, det kunne blive spændende, og jeg vil gerne sige tusind tak til jer, fordi jeg har efter et voldsomt fødselsforløb med blodpropper, hjertestop og koma og så videre kæmpet en kamp med PTSD. Hold da op med det. Mette. I den forbindelse, så har jeg altid enten en lydbog eller jeg i ørerne, når jeg skal sove. Lydbog kun indtil I udgiver et nyt afsnit. Det hjælper mig ufattelig meget, og I giver mig en enorm tryghed og glæde og forhindrer mine flashbacks for en stund. I skulle virkelig vide, hvor meget det betyder, for der findes ingen ord, der er gode nok til at beskrive det. Selv min kæreste giver I gode grin, når I bliver sat på i bilen. Tak for jer. Elsker dig og dig og dig. Hilsen jeres trofaste indbygger i Anders og Mathildes verden med det. PS. Tusind tak, Mette. Jeg ved godt, den her besked er ret fløde, men I fortjener al rosen. Tak skal du have, Mette. Det betyder meget. Det er vi så glade for, og håber, at du er i bedring, og at du er ved at være ovenpå igen. Helt sikkert. Hold da op. Jeg fik lige en klump i halsen. Rigtig god bedring, og tak fordi du lytter til os. Vi har fået en karaoke-historie her fra Katrine. Hun skriver, hej skønneste Mathilde og Anders. Tusind tak for en helt igennem fænomenal podcast. Flere gange om ugen tager jeg mig i at tænke eller sige ting, som refererer direkte til jeres podcast, og jeg er vild med det. Jeg genlyttede afsnittet, hvor Anders laver karaoke, This is what I do, og jeg fik et frygteligt pinligt minde til at flyde op til overfladen. Mindet er så pinligt, at jeg her snart 10 år senere ikke kan høre Prince-sange uden at kommentere. Jeg var til fødselsdag hos en veninde i Næstved, og det var en ren tøsefest, og den fik hele armen. Vi tog videre i byen til et sted, der hedder Beach, som altid havde karaoke. Vi var en flok teatertosser og glade for sang, så det var selvfølgelig der, vi skulle hen. Det var tilfældigvis dagen efter Prince var død. Vi fik danset, drukket og sunget, og pludselig meddeler bartenderne, at der er shots til alle, der synger en Prince-sang. Ingen bider på. Det er sent. Folk er for fulde. Men jeg tænker, det er da et tilbud, jeg ikke kan sige nej til. Jeg tager kontakt til bartenderen, som lyser op, da jeg beder om et Prince-nummer. Vi snakker lidt frem og tilbage. Han får måske lidt opfattelsen af, at jeg er kæmpe Prince-fan. Spoiler, det var jeg ikke. Og jeg fatter på ingen måde, at han var big time. Vi er like this, og alle andre er ignoranter, og jeg får nok også bladret mig lidt med, at jeg jo synger i min fritid og så videre. This is what I do. Ja, skrækkeligt. Ja. Så bliver det min tur. Jeg går på scenen, og den eneste Prince-sang, jeg lige kunne i min fuldskab huske, var Kiss. Det var... Så det bliver min tur, jeg går på scenen. Ja, okay. Det var så flimrende falsk, og selvom teksten var lige foran mig, kunne jeg ikke synge rigtigt. Jeg er en dyb altstemme, og det passer slet ikke i toneleje. Men pyt nu skulle jeg altså have shots. Jeg danser ned fra scenen med det største smil tilbage til bartenderen, der nu ser meget skuffet og syrlig ud over min massakrering af, hvad der viste sig at være hans yndlingskunstner. Næste sanger er bartenderen selv. Baren er ved at lukke, lysene er dæmpet, og i højtaleren starter Purple Rain. Purple Rain. Hans stemme var som smør. Hans indlevelse var så smuk, og da han var færdig, kigger han mig direkte i øjnene med sådan et... Det var sådan, det skulle gøres, din amatør. Jeg har ikke været på beach siden. Tak for jer. Knus fra Katrine. Jeg bildte engang en græker ind. Altså, mine veninder og jeg, vi var på Santorini. Og jeg var single, og vi dansede og så videre. Og så er der den her græske fyr. Mand. Og grunden til, at jeg siger mand, det er, fordi på det tidspunkt var jeg ikke sådan en rigtig kvinde endnu, føler jeg ikke. Alfredo. Altså, han hed Janis. Janis. Og... Janis, han arbejdede på en bar, som vi var på, og var meget forelsket i mig. Og jeg var i virkeligheden også lidt forelsket i Janis. Og fulde Mathilda, hun kan jo rigtig godt lide at give den gas på dansegulvet. Og det får Janis ligesom øjnene op for.
så bilder jeg ham jo simpelthen ind, jeg er professionel danser. Ja, selvfølgelig gjorde du det. This is what I do. This is what I do. Og så dengang jeg kommer hjem... My hips don't lie. And my milkshake brings all the boys to the yard. Og dengang vi kommer hjem på hotelværelset, så alle vi 3 piger, vi sådan... Hvad er det for en lugt? Har lugter mærkeligt. Så var det simpelthen min BH, der simpelthen stank af græker. Af Jannes' odør. Og jeg er ked af at sige stank af græker, fordi der er sikkert rigtig mange græske mennesker, der dufter helt vidunderligt. Men I ved, græske mænd, der ikke bruger deodoranter, de har generelt bare folk, der ikke bruger deodorant og så sveder. Det lugter ikke så godt. De har en særlig odør. Det er en helt særlig aroma, der Hvorfor simpelthen... reagerer du ikke på det? Et ord, jeg aldrig har brugt før. Odør. Det er fordi, du siger det forkert. Gør jeg det? Odør. Odør. Ja, ikke odør. Odør. Ja. Okay. Det vil jeg bare lige skyde ind, at du er ikke den eneste, Katrine, der har løjet for at imponere, mens du har været fuld. Jeg har simpelthen bildt en græker ind, at jeg var professionel danser. Endte I med at vaske op? Nej. Der er Jannes. Jeg tror faktisk, jeg var jomfru. Nej, det har jeg måske ikke været. Det kan jeg ikke huske. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Nej, det endte vi ikke med. Okay. Du svarer på alle mulige andre spørgsmål, som jeg ikke stillede. Ja, jeg tror måske, jeg var jomfru. Nej, det kan jeg ikke huske. Nå, okay. Nej, det gjorde vi ikke. Nej, det gjorde vi ikke. Marianne, hun skriver: Hej Anders og Mathildes Verden, jeg er simpelthen så skuffet. Nå. Jeg er skuffet over, at der ikke kom et bilagsafsnit kun med rejsehistorier fra Mathilde, ligesom hun gjorde efter Bali. Jeg elsker jeres podcast. Jeg kan ikke få nok. En lille sidehistorie. Jeg elsker jeres reklame for Circle K. Den er stoppet nu, men den var der. Tak for det. Kan ikke sige mig fra, at jeg nogle gange hopper over, men under det her samarbejde med dem og Møderhjælpen, så er jeg simpelthen slugt det råt, og jeg har hørt hvert sekund. De er rørende, og de er sjove, og jeg håber, I får flere sådan nogle reklamer igen, fordi podcasten betaler jo ikke sig selv. Podcasten betaler ikke sig selv. Vi ikke nok overveje, om der er nok rejsehistorier til et bilagsafsnit. Hilsen Marianne. Skal nok blive bedre til at høre alle reklamer, også de kedelige. Kære Marianne, tusind tak for din feedback. Jeg troede, vi havde lavet rigtig mange bilagsafsnit i forbindelse med, at jeg var i Afrika. Jeg troede også, at det var nok, men det kan da godt være, at vi burde lave et mere. Altså, det er jo op til dig, Mathilde. Er der mere at fortælle? Ja. Altså, vi har været vidt omkring jo. Men det er jo fordi, jeg synes ikke, at man kan fortælle det hele sjovt. Altså, så bliver det meget informativt og måske sådan lidt langt. Jeg sidder selvfølgelig over for dig. Som om det er en avokat. Så altså, alt, hvad vi laver, bliver måske en lille smule morsomt på grund af dig. Men om det bliver sådan en hvad hedder det nu, når man er på universitetet, og man sidder foran, og professoren står op. En forelæsning. En forelæsning, ja. Ja, det er det. Med. Nej, jeg forstod den ikke engang. Men det kan vi godt overveje, Marianne. Og når du siger overveje, er det så noget, vi gør eller ej? Det ved jeg ikke, fordi det kommer an på, hvor presset vi bliver i december i forhold til vores podcastoptagelse. Men vi skal nok overveje det. Tak for feedback. Ja, har du flere mails? Jeg har en mail her. Ja. Den ene mail er fra det sted, hvor vi har været op og se på kontor. Ja. Jeg gider ikke gå ind i detaljer, men det ser meget lovende ud, vil jeg lige hilse at sige. Det ser meget, meget, meget lovende ud. Så det kan godt være, at det er... Der står så, at vi kan først komme ind fra januar 2026. Okay, men jeg har et spørgsmål, Anders. Ja? Er det inden for budget? Det er inden for budget. Vi skal flytte hjemmefra. Ja, hvis vi siger ja, så skal vi jo. Vi siger ja. Gør vi det? Ja, det gør vi. Gør vi det? Ja, vi siger ja. Siger vi ikke ja? Siger ja. Vi siger ja! Vi siger ja. Vi skal lige have skrevet på mail også. Det er en ting, vi siger det her. Ja, det er klart. Ja. Jeg tror, vi siger ja. Okay. Ja. Det synes jeg virkelig, vi skal. Hvis det er inden for budget, for vi var enige om, da vi så det der mødelokal. Her vil vi rigtig, rigtig gerne være op til podcast. Plus der er kantineordning, og der er... Postordre service. Og der er printer og... Internet var... Nej, det skulle vi selv have med. Parkering. Nej, vi kunne godt købe internet. Det var bare... Det var for dyrt. Det var lige lidt. Heldigvis har jeg fået en ny kontakt til IC. Ja, det er klart. Ja, så der har jeg fundet ud af, at jeg kender en, der arbejder ved IC. Ham må du godt lige snakke med. Ja, men det skal jeg nok. Det er dejligt. Godt. Jeg har fået en mail fra en... jeg skal lige se, om det er en anonym. Det er det ikke. Det er fra Jesper. Okay. Han skriver, hej Mathilde og Anders. Tak for en fantastisk og dejlig podcast, der altid giver smil på læben og sjælen. Jeg har lige hørt afsnit 139, hvor Anders læser en historie op omkring at en, der faldt i en møding. Jeg har en historie, der er værre end den. Det var det afsnit, jeg lavede med min far. Jeg har hørt det. Nå, okay. Jeg arbejder som entreprenør og kører slamsuger en gang imellem. Min historie ligger 4 år tilbage, og det var vinter med frost og sne. Jeg var ude ved en kunde og skulle tømme septitanken. Til dem, der ikke lige ved, hvad det er, så skal det siges, det er den beholder, hvor lort og tis og hvad der ellers kommer fra et hus opsamles. Der lå en træplade hen over en brønd, som
er omkring 80 cm i diameter. Jeg kunne ikke umiddelbart finde den på grund af sne, men jeg fandt den. Og ikke på den gode måde. Nå. Jeg trådte på kanten af pladen, hvilket løftede den og fik den til at glide på sneen med vægten af mine 100 kilo, hvilket gjorde, at jeg gled og faldt ned i brønden. Nej, jeg fik lige akkurat mine arme ud at hænge på kanten af brønden, så jeg ikke smuttede helt i. Spiral. Men jeg hang på kanten med lort op til brystlommen på min overalls. Normalt er jeg ikke sart som slamsuger, men her kom jeg meget i kontakt med min drøbel. Ej, hvor er det frygteligt. Det var sådan en anker i kloakken. Jeg fik bakset mig op, våd og kold og smurt ind i lort. Bukserne blev smidt på slamsugeren, og jeg stod i skiundertøj, som også var vådt. Jeg havde en køretur på 20 minutter hjem i traktor, og derefter 25 minutter i bil, for at vaske mig og få rent tøj på igen. Jeg bliver nødt til at sige, at der er et outfit, som mænd de er utroligt ynkelige i, og det er skiundertøj. Når mænd er i skiundertøj, I ligner simpelthen sådan nogle små forkyllinger. Det var min lortehistorie. Håber, I kan bruge den. Jesper forkylling. Jesper forkylling. Den er sjov. Den synes jeg næsten fortjener at komme i Skal den i konkurrencen for december? Det sørger jeg for. Tak, Jesper. Jeg kan lige se, hvordan han bare hænger der nu. Du skulle da heldig have noget for armene ud. Jeg ved ikke, hvor dyb sneen er, om man så forsvinder ned i. Aner det ikke. Jesper slamsuger. Ja, hold nu kæft, det var sjovt. Ja, jeg sørger for lige at skrive dig i konkurrencen for december, Jesper. Hold kæft for sjovt. Alright. Vi har fået en sidste Instagram-besked. Ja. Det er Anne Mette. Hej så til jer. De sødeste og sjoveste mennesker. Min historie kommer af, at jeg lige har hørt det afsnit, hvor Anders havde mælk i bilen. Jeg topper den. For 7 år siden havde vi en Honda Civic. Siger det rigtigt? Honda Civic. Civic. Med tryllesæder. Bagsædet. Nu er de der ikke. Bagsædet kan vippe den anden vej. Det forstår jeg slet ikke. Altså, som man sidder på hovedet. Nej. Bagsædet kan vippe den anden vej. Tror du ikke bare, at det enten så er det jo den, du sidder på, du slår op, så der er mere plads, eller så kan du lægge ryglænet helt ned, så du kan ligge ned måske. Jeg har været ude at handle og køber også mælk. Smider det ind, alt er godt. Har så ikke set, at der er 1 liter, der ikke kommer med indenfor. Dagen efter skal jeg have et eller andet i bilen. Vipper sædet, og her får jeg så mast hul på den mælk, jeg ikke aner er der. Nej. Klip til et par dage senere, og ja, vi har sommer i Danmark med 25 grader. Jeg glemmer aldrig den lugt. Prøver som Anders med Rodalon og alverdens ting. Intet hjælper, jeg må køre til en bilplejemand. Han åbner døren. Puha, den er stram, den lugt. Han klør på, og en af kollegaerne kommer over og skal se, hvad han er gang i. Åbner døren på den anden side. Han træder 1 skridt baglæns og brækker sig. Nej. Milo Fladergrin, nu tæller jeg altid mælken. Knus og tak for jer. Hilsen Anne Mette. Jamen, der er heller ikke noget værre end sådan mejeriprodukter, der bare ligger og stinker. Jamen, hvor er det for søren, hvor er det ulækkert. Anders, jeg har så en til ting, som jeg rigtig godt kunne tænke mig, at vi nåede. Men, ja, det kan vi da godt. I've got to pee. Så du bliver så give mig en skæld først. Perfekt. Ja. Giv mig en skæld. Anders og Mathildes verden. Det var dejligt, jeg var ved at få helt ondt i tidskolen og sidde på min hæl. Girls know what I'm talking about, Anders. Okay, Heidi har skrevet... Prøv lige at vente. Hvad mener du med det? At sidde på din hæl? Eller sidde på hvad? Sidde på min hæl. Sidde på din hæl? Så er du ved at få en tidskone af det? Det forstår jeg overhovedet ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Okay, så når piger skal tisse rigtig meget, og de ikke har sko på, men strømpesokker, så kan man godt, hvis man lige sidder i et online-møde eller et eller andet, så kan man godt lige placere hælen anatomisk smart. Altså under tidskonen? Altså nu prøver jeg at sætte mig sådan, så kan du da selv se, hvad det er, jeg gør. Når du sidder oven på din fod, hvad får du ud af det? Så det er ligesom sådan en lille prop. Sådan. Det kan vi altså ikke komme dybere ind på. Nå, det ved jeg da ikke, om vi kan. Det er en ny... It's a whole new world. Det har jeg aldrig nogensinde hørt om før. Nej, men det er da meget smart. Altså. At man sætter sig på foden, men hvad er forskellen på at sidde på foden som en prop, og så sidde på stolen som en prop? Det er fordi hælen kan alligevel lige gå lidt op, altså, ikke også? Nå, så du skubber det simpelthen op som en prop? Altså, jeg putter jo ikke hele hælen op. Det kan jeg, okay. Jamen, det gør vi altså bare nogle gange. Nå, det gør jeg. Det kommer jeg da til at tænke på fra nu, at hvordan skal jeg sidde en pige sidde sådan og tænke, du skal godt nok tisse, hva'? Det er meget sandsynligt, at hun skal tisse, hvis hun sidder på sin hæl. Nå, fordi jeg tænker jo, de stole, vi har lige nu, de er jo sådan ret gode til, altså nogle gange, hvis det er, fordi der er jo, de er betrukket i sådan noget stof,
for eksempel, med sådan en lille pude nedenunder det stof her. Og der har jeg da fundet ud af, at hvis jeg sidder og lumrer lidt, og lader være med at løfte mig, så er det som om, så er det fanget. Indtil vi er færdige med at lave podcast. Altså, jeg kan sagtens lukke, når du slår prutter. Kan du det? Ja. Hvorfor har du ikke sagt noget så? Fordi du gør det hele tiden. Nu vil jeg sidde der i halvandet år, hvor jeg har tænkt, der kan hun ikke lugte det. Men så kan jeg jo ikke lave andet end at sidde og sige, hvad skal jeg sige? Jamen, vi har lavet podcasten i det her i 1,5 år. Jeg har stået med dig i 4,5 år. 5, jeg ved ikke, hvor lang tid. For lang tid. 5 år. 5 år. Meget har du budt mig. Du har fesen i 5 år. Ja. Jeg kan da ikke sige, hver eneste gang, du slår en fis. Jeg har da bedre ting at tage mig til. Nå, jamen okay, fair nok. Vi lærte det dengang. Her gik jeg og troede i 1,5 år og tænkte, det er genialt, når jeg bare sidder helt stille på stolen. Forsvinder det bare ned i sædet. Det gør det så ikke. Nej, det kommer over til mig. Men for helvede, det skulle du da sige højt. Hvorfor det? Så kan jeg da sætte mig på min fod, for fanden. Det er da også ret i. Så er du også ret i. Jamen, vi lærte det, da vi var små og legede med Barbie. Så lærte vi sådan, at hvis vi sad på gulvet og legede, og vi virkelig skulle tisse, så satte vi os sådan på hælen. Ja, okay. Nå, Heidi, hun skriver, hej I 2 skønne mennesker, lige et lille input fra mig. Det er så sjovt, når børn ikke får sagt ord rigtigt. Min store dreng på 10 år har alle dage og gør det stadig sagt. Anne Gurker. Anne Gurker? Anne Gurker. Og han siger også yoghurt. Yoghurt i stedet for yoghurt. Det fik jo mig til at spørge vores skønne følgere, hvad de siger, eller altså hvad deres, om de kender har et barn, som udtaler særligt madvarer forkert, og hvad de så udtaler det som. Og vi har simpelthen fået, vi når ikke dem alle sammen, det kan jeg godt afsløre nu, men jeg tænker godt lige hurtigt, Anders, hvis du starter op fra, jeg starter nedefra, så kan vi godt lige skimme lidt de sjoveste. Ikke? Okay. Min datter, Digte, havde svært ved LK-lyde i for eksempel mælk, så det blev til mælk. Mælk. Det er mega sødt. Kan jeg vide, om hun har lært det? Eller om hun siger sådan, vi skal lige have afkalset. Det synes jeg, det er sødt. Sandra skriver, min kusine sagde banansovs. Banansovs? Kan du gætte, hvad det er? Banansovs? Det ved jeg ikke. Banæssovs. Nå, banæssovs. Er det ikke sødt? Min søn sagde øleskab i stedet for køleskab. Øleskab. Ja, nu ser vi. Altså, hjemme hos os, der har vi et øleskab. Ja, det har I. Ja, har du egentlig fået det? Altså det der lignede en forstærker? Ja, det har jeg da. Er det fedt? Ja, det er da længe siden, jeg har fået det sat op. Jamen, det har du bare ikke snakket om. Til gengæld så har jeg fundet ud af, at det ikke er helt så... Det der med, at jeg troede, at mit øleskab derude i skuret, det skulle varme rummet op. Ja. Det gør det ikke. Det gør det overhovedet ikke. Det lyder også fucking dumt. Du bliver nødt til at sige, det lød virkelig dumt, men jeg tænkte, lad ham leve i troen. Det gjorde det overhovedet ikke. Nej. Det viser sig, at det er alt for koldt derude. Så jeg har sat en lille radiator derude på strøm. Og da jeg så sætter den ud, og går lidt på dage, så kommer El Karsten, falder jeg i snak med ham, så siger han, bare lige så du ved det, Anders, det er 1500 watt, den tanker afsted med den radiator der. Så ja. Hvad kan det ikke koste mig i døgnet? En 4-5 kroner? 4-5 kroner, siger jeg så. Nej, lad os lige lave udregningen. Det koster mig 66 kroner i døgnet at have den stående derude for at varme mit værktøj op. Så sagde jeg, det regnede jeg lige ud på en måned, 2.000 kroner, og tænkte, det er må jeg lige sige nok. noget, der er endnu dummere? Du køber et køleskab for at have kolde øl i garagen. Ja. Finder ud af, at rummet er koldt nok. Ja. I stedet for at rykke ølene ud af køleskabet og sælge køleskabet igen, køber du en radiator til at opvarme kølerummet, hvor køleskabet står i. Kan du selv høre, hvor dumt det er? Men det har jeg jo ikke tænkt over, før du siger det. Nu kan jeg lige mærke. Nej. Men nu bliver jeg ikke til at lave det om, kan jeg også mærke, fordi det er sådan lidt... Men så sagde El Karsten til mig, at med det 1500 watt, jeg skulle skrue ned, og så bruge, 20%. Så slukker den nemlig af sig selv, og så når den ryger ned under 10 grader eller sådan noget, så tænder den måske en time, og så er den slukket i 3 timer. Men hvorfor så var jeg nede og bruge under en 10 om dagen. Det vil jeg godt betale. Hvorfor skal dit værktøj være varmt hele døgnet rundt? Der skal sgu da være lunt derude, når jeg skal stå derude og hygge mig. Ja, når du skal stå derude og hygge dig, men du står der jo ikke derude særlig tit. Nej, men det er da også træls, hvis jeg så kommer der ud. Og så fryser hammeren. Og så står jeg og fryser. Og så hun står og spiller, fordi den har det så koldt. Nå, der er selvfølgelig mange, der skriver gaspetti, og i stedet for pizza, så pizza, pomfritter, og apropos garage, så kalder Jannis barn også garagen for gadarage. Han er så snart 9 år, så det er godt, at hun snart lige skal give ham noget fonetisk undervisning. Mette skriver, min datter sagde millionbøf til millionbøf.
million. Ej, hvor er det sødt. Min bonusdatter sagde altid pytteost. Det var hytteost, og min datter Ida sagde chup-chup i stedet for ketchup. Det synes jeg virkelig også er sødt. Min søn Noah, 18 år, han sagde som lille, ikke som 18-årig. Han sagde som lille mammutlade. Nå, mammutlade. Det er nok remoulade. Ja, ej, hvor er det sødt. Eller marmelade, skulle da. Men der er også en her, som siger remoulade, hvilket altid kunne betyde både remoulade og mayonnaise. Så må man jo gætte sig til det. Vores den ældste kaldte vindruer for trut-trut. Jeg anede ikke, hvor han fik det fra. Trut-trut. Ej, hvor altså er min det Nelly, hun kaldte, vi havde sådan nogle issutter, dengang hun var ved at få tænder. Der havde vi sådan nogle issutter, hvor vi puttede sutterne ned i is, eller ned i vand, trykkede dem flade, så kom der vand i dem, puttede dem i fryseren, og så... Det var det råd, du gav til den far, der købte den der hoppegøng, eller hvad det var? for issutter, og Nelly, da hun begyndte sådan at få sprog, eller sådan lidt, da hun der omkring 1-årsalderen, måske 13-14 måneder, så kaldte hun det for en ish. Og jeg kan bare huske, der en aften, hvor hun har grædt uafbrudt i 1,5 time, og vi ved ikke, hvad der er galt, og man begynder også selv at koge op, og man begynder at blive frustreret, og lige så rykker hun sig fri fra os, og så kravler hun ud til gangen, hvor vi har trappen ned til kælderen, hvor vi på det tidspunkt havde kummefryseren nede. Og det havde hun alligevel opfanget, at det var dernede, vi hentede dem. Så kravler hun ud til døren, så står hun og peger på døren og siger, ish, som 1-årig. Altså, var hun møde rundt, eller var hun lidt mindre end 1 måske? Det var sådan, kigge op på hinanden. Vi fik sådan helt dårligt med os selv over. Det var det, du havde brug for. Okay, ned og hente sådan en, bum, ind i munden med den. Og så sagde hun ikke et lyd efter det. Det var bare det, hun havde, fordi tænderne, de var træls. Ej, hvor er det nu det var en sidehistorie. Elsker det. Kom med flere af dem. Jeanettes et eller andet kalder leverpostej for ullebodej. Det synes jeg er meget sød. Ullebodej. Og den anden Jeanettes barn, hun kender, har altid kaldt pebernødder for pøllenødder. Så er der en, der min søster sagde habahab om ostehaps, da hun var lille. Nå, habahab og sut. Der er en her, som skriver kralsamalat. Det kan man godt gætte være. Makrelsalat? Ja, kralsamalat. Ja. Der er mange ord for leverpostej. Muselak er også et ord for leverpostej her. Min datter på 2 år kalder gulerødder for gui. Det kalder min mor så for, når hun maler. Altså, det er hendes kunstnernavn. Gui malerier, det kalder hun så på Facebook. Er det rigtigt? Ja. Så skal hun da til at male gulerødder. #skud ud til mor. Altså, tjek lige hendes Facebook-side. Gui malerier. Gui løber hjemmefra. Det skal det hun da godt. Min jæs... Nej, det er endnu bedre. Gui maler hjemmefra. For det gør hun selv. Nej, hun går også til maling. Det synes jeg, du skal lave til hendes 75 år. Så syng det nummer. Det er en god idé. Jeg kommer med. Ja, det gør vi. Ja. Sidst, men ikke mindst, vi tager lige lidt mere her. Men min niece sagde fissemand i stedet for fiskemand. Og der kan jeg jo så sige, at hvis jeg havde siddet ved siden af i barnevognen, så havde de jo så kunne spørge mig, hvad skal vi ved fissemanden? Ha' pik, havde jeg så sagt. Og det havde jeg jo, fordi jeg kaldte fisk for pik. Det var ikke så godt. Min kusine sagde røv bedre, og min lillebror har altid kaldt ost for dosh. Det gør han stadigvæk. Ja, det er klart. Gøjgummi. Hvad tror du, det er? Tykkegummi? Vingummi. Tæt på. Vingummi. Ja. En bekendt datter sagde med. Og så tog hun ulden af. Don't talk about me. Er det ikke også det, Justin Timberlake siger, den der... I stedet for at synge me, så kan jeg godt lide at synge med. Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Nej, det var i stedet for pære. Det skal jeg sige dig. Jamen, der er simpelthen så mange. Dukkediller. Dukkediller? Ja, det er bare gæt, Anders. Dukkediller? Det kan jeg ikke. Nej. Hvad er det? Det er frikadeller. Nå, frikadeller. Ja. Dukkedeller, okay. Snavsevetter. Servietter? Ja! Ej, du er god der. Ja. Far til 2. I stedet for ketchup sagde min lillebror æbbetub, og min 3-årige datter siger sultne agurker. Det synes jeg er sødt. Så er der nogle sultne agurker til stede? Ja, hvad skal vi have at spise i dag? Der er brobrød, lammelort i stedet for lamselår, hvilket jeg stadigvæk ikke helt ved, hvad er for en madvare. Kilkærter, alakridser, bobær og smugeflækker. Okay, det sidste, det er en fluesmækker. Risalamam og mange, mange flere. Tusind tak for alle beskederne. Det var en sjov lille ting lige at tage med her til sidst.
Hold nu kæft, mand. Nå, jamen Mathilde, det her det bliver tæt på rekorden på en af de længste afsnit, vi laver. Nå, undskyld, jeg har mistet tidsfornemmelsen. Det skal du ikke tænke på, det er jo en podcast, vi bestemmer selv. Nu, Mathilde, der skal vi til at... Ej, hende her lillebror kaldt nudler for lyder. Nej. Ja, det er ikke godt. Det er du har ikke ret. godt. Ja, du har ret. Hvad skal vi? Hvad skal vi? Vi skal til at sige farvel. Anders og Mathildes verden. Ips, undskyld. Ips? Hvad fanden var det for noget nu? Ips? Hvad siger du, når du bøvser? Ingenting. Farvel, kunstnerisk. til jer selv. Ej, jeg kommer i tanke om noget. Nå, så tager vi lige nu. Danse mere. I får et knus og et klem, og så kører I hjem. 1, 2, 3, så er I væk. Så jeg var ude at løbe med Midgårdsormen her i sidste uge. Det var der, vi startede, ikke? Så siger han til mig... Det var da I startede med at løbe. Ja, vi startede sidste uge. Nå. Vi er kun på uge 2. Jeg synes også, du har siddet stille den sidste time. Så siger han til mig, Anders, forresten, tak for den der anbefaling på Outlander serie, som ligger på Netflix. Nu har jeg brug for at vide, hvad den hedder. Hedder den ikke Outlander? Outlander. Ja, det tror jeg altså. Outlander, jeg ved det ikke. Så siger Outlander, siger jeg så. Det kan jeg da ikke huske, jeg har anbefalet. Så siger han, jo, jeg er 100% sikker på, at vi har snakket om den serie for 2-3 år siden, hvor du anbefalede den, hvor at jeg ikke rigtig fik gjort noget ved det. Så sad vi her den anden dag og manglede noget, og så kom vi til at snakke om, Anders han anbefalede jo den der Outlander for 3 år siden. Så gjorde jeg det, siger jeg så. Nå, og så tænkte jeg egentlig ikke mere over det, og tænkte, det er sikkert noget, jeg har set for 2-3 år siden. Så gik jeg lige hjem på Netflix her i den her uge, og så sagde jeg til Trine, da vi så manglede noget at se, skal vi ikke lige prøve at se den der Outlander der, som jeg har anbefalet til... Jeg kan simpelthen ikke lige mindes. Skal vi ikke prøve lige at høre, hvor dumt det lyder? Skal vi prøve at se den serie, som jeg har anbefalet? Ja, men jeg kan simpelthen ikke huske, at jeg har anbefalet den. Så sætter vi den på. Og jeg må simpelthen sige, jeg har aldrig set den. Jeg har aldrig set den Du kan før. ikke gå og anbefale ting, du ikke har set. Nej. Det synes jeg, der er en lille smule... Så mødte jeg ham der et par dage misvisende. senere, da på løbeturen i går, så sagde jeg til ham, ved du hvad, Christian, jeg vil bare lige sige tak for den serie der, som jeg anbefalede dig, som du mindede mig om, at jeg har anbefalet. Den er fantastisk god, siger så. Hvornår sagde han? For 3 år siden? 2 år siden? Ja, det er sådan noget. For 2 år siden har Nelly jo været 4 eller sådan noget, cirka, ikke? Jamen, vi har ikke set den. Jeg tror, at måske jeg har nævnt Outer Banks til ham. Nå. Og så har han nok været i gang med at skrive O, og så U, og så er den der Outlander, den er så kommet op. Jeg synes det, altså, jeg vil sige, jeg vil stadig ikke helt blankt afvise, at det er simpelthen bare dig, der har glemt at se den. Jeg siger til ham, jeg har ikke set den, og så siger han, jeg er 100% sikker på, at vi havde den her samtale, og så nævnte han nogle flere referencepunkter, som jeg tænker, det passer meget godt på mig, og derfor så var jeg sådan lidt forvirret omkring, har jeg virkelig anbefalet den? Og hvis jeg så har glemt, og så har jeg sovet igennem hele serien, hvis den er. Ja, det var måske også bare en sidebemærkning. Pyt med det! Jeg er også ved at være træt. Vi er lidt overtrætte nu, derfor er det nok også meget fint, vi skal til at sige farvel. Tusind tak, fordi du har lyttet med. Har du lyst til at give vores podcast en anmeldelse, kan du gøre det derfra, hvor du lytter. Og har lyst til at skrive til os, som sagt, Anders og Mathildes Verden på Facebook og Instagram, eller podcast@andersogmathilde.dk. Altså. Har du startet den? Jeg har startet den. Du skal ikke trykke stop, før jeg siger, at vi skal trykke stop. Jeg er lederen. Det var ikke ligegyldigt, fordi Andersen sagde, var det ligegyldigt, det der med, at jeg havde anbefalet en serie. Som jeg ikke kan huske, jeg har anbefalet. Jeg synes, det er så sjovt. Enten fordi du har anbefalet noget. Hvorfor grinte du så ikke? Jeg har da ikke lavet lavet det. Det var ikke sådan haha-sjovt, det var mere sådan tøhø. Sandsynligvis. Nå, tusind tak, fordi du har lyttet med. Vi håber ikke, at det her var tøhø. Vi håber, det var ha-ha-ha for dig. Vi håber, vi lyttes ved igen i næste afsnit, og at du fortsat, eller at du indtil videre har haft en rigtig dejlig december. Det her, det er til gengæld måske ligegyldigt. Nu siger vi farvel. Ja, okay, bye. Okay, hej. Okay, mand, ja, flot. Anders og Mathilde siger tak for jer. Den podcast er slut, tak fordi at du er her. Nu skal vi videre på vores verden. Vi lyttes ved i Anders og Mathildes verden. Men det afsluttende citat kræver, at du lige gør noget. Hvad skal jeg gøre? I sidste afsnit sagde vi, at vi i dette afsnit vil omtale, at man kunne personliggøre Valdes julesangen. Nå, det er rigtigt. Ja, så nu har du lovet at gøre det. Så nu skal du gå ind på, fortæl, hvad du gør. Okay, jeg går ind på Google, ja. Så søger jeg lige på Valdes jul, TV2. Valde. Ja, og så kan man gå ind på Få din egen sang. Ja.
skriv det i stedet for. Så skriver du, få din egen sang, Valdes Jul TV2. Hvis du søger på det, og du så går ind på det link, de har, klikker man, og så kan det være, nu kan jeg for eksempel skrive et navn her. Så skriver du Mathilde. Så skriver jeg for eksempel Mathilde. Skal jeg se, man kan få den med... Du kan der få den uden H, det kan du endda. Og så trykker jeg næste, og så spiller man kan jo ikke høre, om det er med eller uden H. Nej, det kan man selvfølgelig ikke. Nu skal vi lige prøve at spille den her. Når den er ikke på, så op til mikrofonen med den. Ej, hvor er det nuttet! Det er fedt lavet. Jeg valgte dig. Så kan man lige prøve igen her, for eksempel. Hold kæft, og så skriver jeg Anders her, for eksempel, i stedet for. Ej, hvor dejligt. Lige prøve igen her. Kan jeg lige prøve at jeg tror, folk er med. Det gør du, Christoffer. Har du også et crush på Christoffer? Ja. Altså ikke fordi jeg har. Det har jeg. Det har Joachim. Har han? Yes. Og han nægter det. Han siger, nej, jeg har ikke. Jo, du har så. Nå, jeg synes, det er fedt, især hvis du har nogle små børn. Det er ret fedt, og du får faktisk sådan en lille musikvideo frem også. Og det er bare... Jeg synes, jeg nogle må gange... indrømme, at uanset hvor gammel du er, så tror jeg faktisk, at du kunne blive glad for sang selv også. Ja, jeg vil sige, det var ret fedt. Så bare søg på Få din egen sang, TV2, Valdes Jul, så er der et link. Jeg synes, jeg ved godt, det er ren reklame nærmest, men jeg synes, det er virkelig... For hvad? Ja, for TV2. Det var dog skrækkeligt. Jamen. Hvordan skulle de klare sig uden os? Ja. De tjener aldrig nogen penge. Byt med det. Glædelig jul. Glædelig jul.